Så alt sammen, så er det endelig tid. 7.500 visninger, 190 kommentarer og record-breaking næsten 800 likes på min seneste video. Betyder selvfølgelig, at jeg bliver nødt til at bringe jer den her 30-0 kamp. Den vildeste kamp, jeg har spillet i FIFA 19, fordi at det vil I så gerne se. Der kommer til at være noget af videoen, hvor der ikke er live commentary, og det er fordi, jeg er blevet copyright striket inde på Twitch, så derfor kommer jeg bare til at tale indover. Men ellers vil jeg ikke trække den længere, og jeg håber, I nyder videoen, og I smider et like på den, hvis I kan lide den, og subscriber til kanalen, hvis I er nye, og ellers så bare nyd showet. Og jeg vender allerede her fra starten af, der joiner jeg faktisk, fordi at vi allerede er copyright striket her til at starte med. Jeg tror ikke, jeg kommer til at kommentere hele kampen, fordi ja, jeg har lige siddet og kommenteret alle 28 minutter, men så havde jeg glemt at trykke optag. Og ja, der var flere gange, hvor jeg løb tør for ting at snakke om, så jeg prøver egentlig bare lige at kommentere lidt nu, når jeg vil, men ellers så må I bare lytte til noget musik de tidspunkter, hvor der ikke er kommet altså lyd fra streamen. Som jeg sagde lige før, hvor jeg ikke optog, så har jeg altså ikke sat alerts fra. Selvfølgelig har jeg ikke det, fordi jeg sad og streamede, så her får vi altså lige 2 donationer, og i løbet af kampen får vi også et par subs, og selvfølgelig en masse follows. Jeg fik 800 follows på Twitch den dag. Og til folk, der vil spørge, hvilken formation spiller du? Fra start af går jeg 4-4-2 med Kanté på højre kant, Aubameyang venstre kant, Hazard, Salah på top. Og da jeg så begynder at blive lidt presset på et tidspunkt, fordi han har rigtig mange spillere igennem midten, der vælger jeg altså at skifte til en smal diamant. Men som I kan se nede i bunden, 29-0 var vi på det her tidspunkt. Jeg var faktisk rigtig glad for at se hans hold, det var dog decent. Neymar, Pogba, David Kreer og Shaqidis' James kort synes jeg så rigtig spændende ud, men vi håbede selvfølgelig bare, at han ikke var så god, selvom vi godt vidste, at alle vi møder på det her tidspunkt er minimum 15 i plus på deres weekend-score. Det er noget OPG og JK har fortalt mig. Og selvfølgelig skulle vi altså have den her video op. Det er klart, at JK gav mig skud på sin video, Matt gav mig skud på sin video, tusind tak til dem. Jeg har hørt en masse gutter snakke om det på stream, en masse af de store streamere, og ja, selv da jeg var til turneringen Kolding her den anden dag, der kunne folk altså ikke lade være med at snakke om den her kamp, når jeg snakkede med nogen. Så det er selvfølgelig en kamp, jeg rigtig gerne vil se. Jeg er selvfølgelig ked af personligt selv, at jeg ikke kunne få live commentary på hele kampen. Det er sådan lidt surt, men vi må nu leve med Twitch-regler. Og når der kommer live commentary, så er der musik i baggrunden, og jeg kommer til at sætte noget andet musik i baggrunden. I håb om, at vi forhåbentlig ikke bliver copyright striket på YouTube også, fordi så kan I jo slet ikke se den her video. Så det må I leve med. Det kommer nok til at lyde lidt mærkeligt, men det vigtigste er jo, at I kan høre, hvad jeg siger, og at I kan se, hvad der sker på skærmen. Så det håber jeg i hvert fald, I kan leve med. Han starter allerede ud heroppe, hvor at han dribler rundt med Neymar. Der siger jeg simpelthen til ham, eller jeg siger det selvfølgelig ikke til ham, fordi han kunne køre mig, men jeg siger det til min chat, at prøv at høre ham her, han er god. Det kan jeg se på den måde, han håndterer bolden på. Så det var altså ikke så godt. Vi vidste allerede på nuværende tidspunkt, at han kunne godt finde ud af at spille FIFA, så derfor handlede det selvfølgelig om at komme foran. Og her vil jeg altså efterlade jer for første gang, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Men det må spørge. Godt set dog. min Van Dijk. Jeg spammer rundt, ikke? Men han hætter ikke til den. Det var det, han gjorde før. Igen, fordi at der selvfølgelig ikke er noget lyd på, og det var altså her, at jeg gik helt tør før. Jeg sad bare og snakkede løs, og lige pludselig havde jeg bare ikke mere at snakke om. Så jeg må advare om, at det kan godt være, at der kommer tidspunkter, hvor jeg bare tiger stille, fordi at jeg ikke rigtig ved, hvad jeg lige skal snakke om. Jeg er jo ikke kommentator eller noget, så jeg ved ikke, hvad jeg skal sidde og snakke om i løbet af sådan en kamp her. Men her ved halvlejstid, der er vi bagud 2-1, som vi kan se, så scorede han med Van Dijk, hvor jeg altså styrer min Van Dijk og bare spammer rundt i bund, men det kunne den åbenbart ikke finde ud af min controller, så derfor vælger Van Dijk nærmest bare at løbe ud til sidelinjen. Men som I måske lige kort kunne se, så førte jeg 7-3 i skud på mål. Så der var jeg rimelig... Altså, jeg vidste godt, okay, prøv at høre, du kan sagtens være med her, du skal nok komme til at score. Og til at hjælpe os med det, Lionel Messis lånekort skulle på banen i hans sidste kamp, som vi kommer til at se på et tidspunkt. Og Messi, han blev sådan lidt både den store skurk og den store held, fordi der er to situationer, hvis I lægger mærke til det, der er to situationer, hvor han har nogle helt frie time finish finesse-skud ude på feltet, som bliver grebet ud af målmandens Direa, og så går min modstander op og scorer på kontra lige efter. Det skal lige siges, hvis I kan få fat i Direa til enhver pris, gør det. Han er den eneste keeper, jeg har oplevet, og det er alle kampe, jeg har spillet mod ham. Man kan næsten ikke score på time finish. Jeg kommer til at score en enkelt i den kamp her, mener jeg, hvilket også er altså umuligt for Direa at tage. Men dem der, som plejer at sådan gå ind, hvor man tænker, mål, man kunne jo ikke godt have taget dem, dem scorer man altså ikke på Direa. Og ja, mens vi sidder i videoen her, der laver jeg altså nogle rigtig gode ting med Messi. Prøv at finde Hazard, det lykkes ikke. Men mens vi sidder her, så kan jeg lige så godt sige, det er 4 dage siden, at jeg skrev på min Twitter, tusind tak for 5.000 followers, eller 5.000 subs, jeg sagde det også i en video. Og nu kan jeg så allerede sige, tusind tak for 6.400 subs næsten. Altså det er fuldstændig sindssygt, hvordan det har eksploderet efter den her stream. Også på stream, jeg har fået 1.200 followers siden i lørdags. Og jeg er nået op på nogle 70 subs, tror jeg, inde på Twitch også. Så altså, livet eksploderer lige nu for mig fuldstændig på alle de sociale medier og sådan noget. Og det er samtidig med, at jeg begynder at spille rigtig godt FIFA. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan blive ved med at levere gode resultater, og jeg håber også, at jeg kan blive ved med at stige så meget på de sociale medier, fordi jeg vil gerne begge dele. Jeg vil selvfølgelig allerhelst være så god til FIFA, som jeg overhovedet kan, men samtidig med det, så vil jeg altså også helt vildt gerne være en del af det her, fordi jeg elsker at lave videoer. Jeg har sagt, at jeg er ikke nødvendigvis vildt god til det, men jeg elsker at gøre det. Her finder vi Hazard på kanten, laver berberspind, og så prøver lige at se den afslutning her. Så er jeg ligeglad, hvor god en keeper man har. Den er der ikke nogen, der tager. Hazard gør det til 2-2. Og player of the month Hazard, der var mange, der sagde, da jeg valgte at skulle lave ham, der var der mange, der sagde, det kommer du til at fortryde. Du låser for mange points, bla bla bla. Jeg er villig til at sige, at Hazard player of the month er grunden til, at jeg gik 30-0 her i weekenden. Og det kan godt være, at det ikke er rigtigt, men bare for at måske pisse nogle personer af. Altså helt seriøst, den mand, han er så vild i et spil her, og jeg vil aldrig fortryde, at jeg lavede ham, fordi uanset hvilken retning jeg går i med mit hold, selv hvis han skal på bænken, så vil han være en konge supersub. Altså, jeg tror ikke, lige nu, der kan man vel ikke finde nogen bedre supersub, medmindre man har råd til 12-13 icons og Ronaldo, Messi og sådan noget. Så Hazard, du kommer til at være på mit hold resten af året, om ikke i startopstillingen, så i hvert fald på bænken. Men jeg kan jo snakke lidt om, hvad der skal ske med mit hold til den kommende weekend. Og det er svært at sige for meget, fordi jeg ved faktisk ikke, hvad der skal ske. Jeg får muligheden for at få Division Rivals Rewards i dag. Jeg får Top 100 Rewards i dag. Jeg får måske 60.000 FIFA Points. Jeg har fået nogle donationer, som jeg skal bruge på FIFA Points. Og så får jeg måske også nogle af OB. Så altså, der kan jo ende med at komme 10 millioner coins ind på holdet, der kan også ende med at komme 1 million, i hvert fald der skal ske et eller andet, fordi jeg skal have et bedre hold. Jeg er kvalet til den første Global Series Qualifier, som jeg skal spille på lørdag. Husk at følge med på stream, jeg er ikke helt sikker på, at jeg streamer den, men hvis jeg gør det, så husk selvfølgelig at følge med. Og der, hvis jeg skal have bare en lille chance for at kunne gøre et eller andet mod alle de andre bedste spillere i hele verden, så skal jeg altså have et bedre hold, det er helt sikkert. Men sådan nogen som Aubameyang, Salah, Fabinho, de er nok fortid på mit hold til næste weekend. Jeg tænker måske også Van Dijk, medmindre at jeg får ham i rød. Jeg vil super gerne have Van Dijk i rød, uanset hvad. Hvis jeg ikke kan bruge ham, så kan jeg jo i hvert fald, bruge ham som sub, hvis jeg nu skal i femmandsforsvar på et eller andet tidspunkt eller sådan noget. Og kan I huske, hvad jeg snakkede tidligere om med Messis finesse? Det kommer vist lige om lidt, ikke lige nu, fordi at der pauser han. Han føler sig presset. Jeg havde også en god periode, hvor jeg faktisk fik presset ham helt ned i eget felt og stod der i et godt stykke tid. Og som man altid siger, når man ser rigtig fodbold, hvad sker der, hvis man ikke scorer på sine chancer? Ja, der sker det, at modstanderen altid går ned og straffer en i den anden ende. Det der sker, at vi skifter lidt ud. En anden clutch spiller vi lige får skiftet ind her, Lozano, og selvfølgelig, jeg ved ikke hvorfor at jeg vælger at skifte Sasardo ud, men vi skifter Neymar ind. Og det viser sig altså ikke at være en helt dårlig idé, kommer I til at se senere. Fordi her får vi altså timed finesse med Messi, som ikke går ind. Og så går modstanderen op og straffer mig i den anden ende. Og se mit forsvar. Jeg har fået at vide, du skal lave AI i forsvar. Se min kontent. Han er den eneste, der styrer. Da jeg så føler, at jeg kan lave tacklingen, der misser jeg den. Og der går forsvaret fuldstændig galt. Han finder Gabriel Ressus, laver et godt træk og sætter den ind til 3-2. Og det er altså lige her, at jeg begynder at blive rigtig presset. 3-2 bagud i det 80. minut i kampen om 30-0. Det skal selvfølgelig siges, at jeg blev selvfølgelig presset hver gang jeg kom bagud, det giver jo sig selv. Men lige her, der var det specielt slemt, fordi jeg vidste, at jeg havde kun 10 minutter til at komme tilbage. Og som I kunne se her, så er 3-5-2 altså min go-to-formation. Det har det været i rigtig mange år. Jeg ved godt, der er kommet 4-2-4 i FUT Champions, der er kommet 3-4-3 diamant, der er kommet alle mulige sjove offensive formationer. Men jeg er en FIFA-spiller, der holder mig til det, jeg kender, og 3-5-2, den kender jeg fra de tidligere år. Så det er altså den, jeg bruger, når jeg er bagud. Det er den, jeg føler, der giver mig mest. Den giver mig 5 offensive spillere, og den giver mig samtidig 2 defensive midtbanespillere, som kan hjælpe forsvaret. Her er nogle tricks med Neymar. Et trackback fra Messi og dribbling shot over et langt hjørne. Lynhurtigt svar tilbage. Nogen vil sige kickoff glitch. Jeg vil være enig. Messi, han er altså klasse. Han glæder mig rigtig meget til at få på mit hold. Som I kan se her, var det altså hans sidste kamp som lånespiller i klubben. Så nu er det tid. Nu er min lånespiller udløbet. Ronaldo brugte jeg 2 kampe i den weekend her, så han udløb. Brugte Messi, så han også udløb. Neymar har jeg masser af kamp tilbage, men ham vil jeg også gerne have fat i. Her får vi selvfølgelig et sub, men det er i hvert fald fra nu af, tror jeg, at det må være slut med de lånespillere. Nu er det lige sjovt de 2 første weekender, men selvfølgelig jeg jo ikke, altså jeg går ikke ind for lånespillere, men fordi alle andre gør det, hvorfor så ikke også gøre det selv? Vi tænker, der er 5 minutter tilbage, vi kan lige nå at lægge et sidste pres. Prøv at finde Messi her, lykkes ikke, tager stadig det høje pres, Godetzka er oppe og erobrer bolden. Finder Neymar med en god time finesse, den blev ikke timet særlig godt, men det var en god position. Og i stedet ser det ud til, at det er ham, der skal op og se, om han kan jagte noget her de sidste 5 minutter. Får dog hurtigt endnu en gang i erobret, perfekt presspil. Finder Lozano, helt frisk mand, som åbenbart stadig ikke er stærkere end Van Dijk. Det skulle man ellers tro, når man kigger på højden og bredden på dem. Men 2 minutter igen. Endnu en gang får vi læst ham i forsvaret. Misser dog bolden 2 gange, men det var så fordi, at han åbenbart var offside. Og så kigger vi op på klokken, der er 1 minut tilbage. Kan vi nu at få en enkelt lille chance? I don't know. Vi har bolden her med Alaba i hvert fald. Spiller den ind mod midten til Fabinho. Ser Neymar, som ser Lozano med et rigtig godt løb, men han begynder at løbe ud af lige i det, at jeg trykker på afleveringsknappen, og derfor bliver altså afleveringen selvfølgelig ikke til noget. Og så prøv lige at lægge mærke til den her aflevering, han laver nu. Han er altså på vej i en 2-mod-3/2-mod-2 situation, da der bliver fløjtet af, så det var jeg rigtig glad for. 12-5 i skud på mål, 3-3 på scoringstavlen. Så det kan vi selvfølgelig ikke bruge til særlig meget. Nu kommer lyden heldigvis tilbage snart, hvilket jeg glæder mig rigtig meget til, så I er fri for at høre på min kedelige kommentatorstemme. Men igen, vi var tilbage i den smalle diamant selvfølgelig, fordi at vi ikke var bagud, og så derfor gik jeg i 3-5-2, det giver god mening. Vi finder altså allerede her fra start af, Neymar bliver smadret ned af Van Dijk. Van Dijk er altså bare... Han er klart den bedste midterforsvar, jeg har brugt i spillet. Jeg har selvfølgelig ikke prøvet nogen icons, men jeg har altså prøvet Varanen og Borateng og alle de andre store metaspillere, som skulle være gode. Men der synes jeg simpelthen, Van Dijk er den bedste. Ligesåvel som jeg synes, at Fabinho, han er det klart bedste defensive midtbanespillerkort. Det er dem, jeg har prøvet. Altså, nu har jeg selvfølgelig ikke prøvet at spille Kanté som defensive midtbane, men Fabinho, han er bare verdensklasse. Der i det her spil, det er helt sindssygt, så stor han er, og samtidig så sikker på bolden. Men nu i hvert fald lader jeg, gutter, I kan lige nyde de sidste, jeg ved ikke, måske 1,5 minut eller sådan noget, så kommer live-kommentaren tilbage, eller så kan I nyde den gode copyright-free musik. Og ja, så håber jeg bare, I nyder slutningen på kampen. Du må være useriøs. Hvorfor er det mit forsvar, de... Jeg er fucking irriteret over mit forsvar nu, mand. Fucking irriteret over mit forsvar. Bare til at løbe mere end noget andet. Tag den nu, Albertsen. Den spærrer sig. Jeg er på 30 nu. Jeg er på 30 nu. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige, gutter. Jeg har aldrig oplevet noget så intenst. Fuck, det er sygt, det her. Jeg ved ikke, hvornår jeg sidst har følt sådan her. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har følt det her.